Og når I har fået godt og grundigt med julemagi og julestemning på fingrene, så tager I mor eller far, eller en sød dreng eller pige, der står lige ved siden af jer. Dem tager I i hænderne, og så er det for fulde halse. Det vil sige så høj, som I overhovedet kan. Høj og træets grønne top stråler juleglansen. Så lykkedes det. Så vi hjælper os med at gå en tur rundt om juletræet.